Og velkommen til Mallorca. I dag er vi gravet på Sineo-marken for ligesom at se en af de skønne perler på Mallorca. Og der er altså masser af gang i handlen og masser af turisme, men ikke alt for proppet, og det er rigtig hyggeligt. Vi glæder os til at se jer hernede.